vise, hvordan man kan simulere et terningespil, og vi vil finde differencen mellem to terninger. Vi vil simulere kasten i Excel. Vi starter med kast 1. Så for at jeg ikke skal skrive det så mange gange, så siger vi, jeg skriver lige med den første celle plus 1, enter, og så kan vi så trække dem ned til 100 kast. Vi slår med 2 terninger, så vi skriver terning 1 og terning 2. Og vi vil finde differencen, så det skriver vi i det sidste felt. Vi vælger nu et felt under terning 1 og går op i vores funktion f af x. Derinde vælger vi slump mellem, trykker OK. Og her vælger vi så, at vores mindste værdi, det skal være 1. Den mindste tal på terningen er 1. Og største værdien er 6. Og største værdien er 6. Og trykker OK. Så kommer til at stå 1. Så kan man trække terningen feltet hele vejen ned til 100. Og det samme gør man med terning 2, så man er simuleret 2. Nu skal vi så ind og finde differencen. Så der går vi ind og vælger f af x. Og her finder vi en, abs, og trykker OK. Og så tager vi den første kolonne på terning 1. Og så trykker vi minus kolonnen på terning 2. Man bruger abs-funktionen for ikke at få negative tal. Vi vil nu lave en tabel over vores resultater. Vi starter med at skrive x. Og så vil vi skrive vores mulige udfald for differencen. Vi skriver 0. Og herefter skriver vi så et lige med den celle plus 1, enter, og vi kan nu trække den hen. Vi har et muligt udfaldsrum fra 0 til 5. Nu skal vi finde hyppigheden. Det gør vi ved at gå op på fx og finde tæl hvis funktionen. I det første felt, hvor der står område, går vi op og markerer kolonne D og låser den. I kriterieområdet går vi op og vælger vores x som er 0 og trykker OK. Herefter kan vi trække kolonnen hen, som ud på kolonnen skriver vi H. Vi vil nu finde frekvensen. Dette gør vi ved at tage hyppigheden og dele den med 100. I dette tilfælde er det 18 divideret med 100. Og vi trækker kolonnen hen. Ud fra kolonnen skriver vi f af x. Vi vil nu lave et diagram for vores hyppighed. Det gør vi ved at markere rækken med vores hyppigheder til at indsætte, og vi vælger i det her tilfælde et søjlediagram. Og vi kan nu se vores resultater afbildet i et søjlediagram. Vi skal have ændret vores x-akse, så der står 0 til 5. Det gør vi ved at højreklikke, sige vælg data, redigere, og vi markerer nu vores x. Og der står nu 0 til